Ja, jeg har fået til opgave at skulle tegne mit eget kredsløb, og det har jeg simpelthen valgt at gøre grafisk. Det har jeg valgt at gøre ind på PowerPoint. Øhm, og som man kan se, så er der pile imellem det hele her, bortset fra udlandet. Udlandet kan godt have pile op til bankerne og til staten, men det er ikke det, man tager sådan mest fokus på. Hvis man nu har 1000 kroner og skal betale for en mælk, lad os sige, at den her mælk den koster 10 kroner, inden der er blevet betalt moms. Så fordi momsen den udgør 25%, så skal vi bruge 2,5 kroner yderligere. Det betyder, at jeg har råd til 80 mælk i alt. Hvis jeg sætter momsen ned til 22% i stedet for 25%, så skal jeg pludselig kun af med 2,2 kroner yderligere per mælk. Så pludselig har jeg næsten råd til at købe 82 mælk. I det økonomiske kredsløb betyder det, at husholdningen får flere penge mellem hænderne, og derfor bruger de også flere penge rundt i kredsløbet. Der vil være større mulighed for at øge vores konkurrenceevne, og der vil evne, men dog vil der så blive færre penge til skat. For at være helt præcis, så har jeg lavet en udregning her til, hvor mange penge det vil komme til at miste skat. Og til at starte med, så har vi fundet inde på den her artikel, at 186,2 milliarder, det er hvad de tjener om året, i hvert fald i år 2014, cirka på moms. Så har jeg lavet en udregning, der hedder 186,2 milliarder gange med 3 divideret 100, fordi at det er 3%, jeg skal finde af det her. Og det giver så det her tal, der står her. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Så i alt så er det simpelthen det her tal, staten mister af at sænke momsen ned til 22%.